Hej hej, jeg er Benny One. Velkommen tilbage til noget. Nej, jeg skulle ikke komme tilbage, men velkommen for første gang til Custom Map sammen med Jansen. Hvor er det her? Det er Ruins of the Dead. Det er et 1.6.2 Custom Map, så det var skulle man være en af de 40 bedste Custom Maps, som ever made og sådan noget der. Så vi skal faktisk ned i hullet der. Alright. Jeg var ikke klar. Så kører vi! Vi kan bare allerede hoppe ned i skarmen. Hele vejen ud. Ej, så sæt! Ej, jeg hoppede ned og spille med der. Hold det kæft, en kæmpe idiot. Jamen, jeg magter det ikke. Nej. Hvad, jeg kommer du, eller hvad? Jeg synes, du er rimelig langsom. Ja, jeg kommer lige nu. Hvor, nå, der. Ja, lige her, ikke? Prøv lige, altså. Lidt af, jeg skal lige her. Rules and help. Nå. Mm-hmm. Kun 1-4 spillere. Ja. Det er vi. Vi er 1-4 spillere. Don't place Rayblocks. Use game mode 2 at all. Fuck the rules. Jamen altså, selvfølgelig skal man ikke bruge game mode, altså regne med. Flick det ever if you understand the rules, det gør jeg ikke. Jeg forstår dem ikke. Jeg forstår ikke engelsk. Åh ja, Jan, jeg forstår dem ikke. Hvis jeg går ud på eventyren alene. 100 eventyr. Woohoo! What? Your game mode has been updated. Ja. Ja, okay. What? Player 1, player 2, okay. Jeg skal sgu være Play 8, man. Det er mig, der er Benny One, man. Ja, men det er mig, der er Janus, den ikke. Det er mig, der er Stand on GoBlock to receive point from Player 1. Åh, så får jeg bare dine point. Fedt. Og så får du mine, så er det mig, der ikke. Point? Hvad er det for en point? Det... Stand on pressure pair to give Player 2 5 points. Stand on GoBlock to receive points from... What? Så jeg får dine point. Jamen fedt, det er helt okay. Bare ikke til mig, ikke? Bare ikke til mig. Åh, der er en kiste lige her, ikke? Åh, I'm gonna take them all, Jeg fik bare ingenting. What the fuck? Fik jo... Nej, jeg tager den her kiste. Forsvandte? Hvor mange ting fik du? Fik du der blaze powder noget? Ja, nu tager jeg resten af det her. Du har bare en douche, altså. Start wave, det gider jeg ikke. Jeg får bare melonen. Okay, så vidt jeg har forstået, ikke? Så er det noget med, der kommer waves. Det koster 25 point at åbne op hertil. Okay, hvor kan vi se, hvor mange point vi har? Stand on gold block and press button to purchase. Wooden sword, 2 point. Hvor kan man sige point? Oh, her der, er det... Stod vi også her før, eller hvad? Ja, det var det, vi sagde. Ja, det var det, der play 1, play 2, der. Ja, rolig nu, ikke. Det er bare chokolade. Du bare må tage give dine point, jeg kan tage. Jeg kan lige prøve at... Start tjener. Wave her. Nej, skal vi... Du skal ikke nu. Skal lige bruge... Nej, jeg skal også lige have dem der. Skal du mit? Brug dig væk. Hvad er det, der? Ah, ja. Ja, jeg skal til mig. Godt, så det. Fuck, du er bare en kæmpe hat, eller hvad? Ja. Yes. Tak. Oh. Hvor mange lever du nu, eller? 11. Hvor har du? 14. Hvor fuck dig. Og så har jeg 3 bones på mig, og nogle pile, noget... Jeg har 6 bone. Noget akavet potion. Ja, og på et potion. String. Jeg tog sticks også. Hvad fanden skal vi string til? Nå, skal vi prøve? Jamen, jeg har ikke noget virkelig våben. Vi må lige købe sådan et, det er svært, det er. Jeg ved ikke, hvor... Nu prøver jeg lige at stå her. Åh. Oh. Hvad? Hvad var det? Hvor kan man se ens point, altså? Det ved jeg ikke. Jeg tror bare, vi skal starte. Så prøv at starte. Jeg har bare ikke noget våben, altså. Det er jeg heller ikke. Dask med. Hvad står der herovre? Zombie lair. Opens after round 16. Okay. Det er ikke fordi, vi mangler et eller andet plugin eller sådan noget. Det tror jeg ikke. Men der står her, items drop at the end of each round. Ja. Så der kommer ting ned fra hver runde, vi har gennemført. Okay, så lad os prøve. Start den. Start dyret. Boom. We won. Ja, has begun. Bare rot med jer, så jeg kommer og tager dig med mine boner. Står du også med boner? Hvad står du med? Pind? Du er fucking pind, man. Du er bare sådan en... Du ligner sådan, du har sådan noget SM-tøj på, og så står du bare med sådan en... ja, stramme drej, bare slå mig lige. Fuck, det skal mange slag med sådan boner, altså. Prins, jeg har sendt 2. What? Fik du en begge 2? Åh, din douche, man.
Lad mig lige få den her, mand. Lad mig lige få den her. Du tager så også for et point mere, så kan jeg lige... Du skal ikke douche, vel? Så tager jeg mig ked, ikke? Åh, der kom en bagfra. Ah, han tog bagfra, hva'? Yes, lad mig få den, fordi så er der bare en af dem. Okay, der kommer mange. Nej, det siger du ikke. Åh, jeg kommer ud over det hele. Nej, du får bare det her vende bag. Kom så, skal jeg lige have svært. Ej! Jeg troede lige, mand. Jeg troede, det var en kæmpe hat, og så lige tog mit kill der. Jeg bliver altså. Død. Det er kun godt. Jeg prøver det der op på et potion, eller hvad? Ej! Det kan du ikke bruge til noget. Jeg ved ikke. Hvad med at slå, hvis det bare løber rundt omkring? Jeg vil ikke dø! Åh, for helvede, hvor jeg blev ondt i fingrene, jeg klikker så meget. Jeg kan lægge loot her. Jeg tager dem sværet. Det er godt. Ej, jeg er slukket over på Instagram. Så fik jeg ikke point til den sidste, eller hvad? Jeg har fået en hat. Jeg får ingenting på. Hvad? Hvorfor jeg ingenting bruger? Det er sgu da ikke, man. Altså, jeg har en af dem. 100. Jeg har et, jeg har en hat, og så har jeg et træsvær. Ja, så vil jeg helst have hatten på grund af, jeg tror, det er mig, der kommer til at dø først. Nå, okay. Se igen. Hvad nu? Jamen, det er mig, der kommer til at dø. Ej, prøv lige at se, hvor fræk jeg er her. Det er rundtår. Jeg har et træsvær, så jeg gider ikke. Ja, du var sådan en SM i læder eller muligt. Jeg ved ikke... Awkward potion, kan jeg ikke bruge sådan. Du brugte du... Den gider ikke gå ind. Åh, det er dumt. Nu har lige brugt 2 point på at få et træsvær igen. Men det gør ikke noget. Så nu har du 2 træsvær. Du havde et træsvær i forvejen. Nej! Det havde du sgu da, mand. Du løber sgu da rundt med et træsvær. Nej, det var en pind. Nå, skal vi prøve igen? Vi kan lige droppe ting herinde. Jeg tager lige en pil derinde i mellemtiden. Okay. Er du klar? Ja. Press the board. Smæk den right in the face. Right in the face. Du skal ikke gå med hovedbordet, mand. Every day, every night. Oh, yes. That's good. Oh, no. Yeah. Ej, mit træsvær er væk, mand. What the fuck? Hvordan kan det have været væk? Hvor er man virkelig at træsse så hurtigt? Umbart. Hvordan er det til mig? Det er jo fucked up nederen, hvis man hele tiden er i den her arena her, synes jeg. Ja, men jeg tror, der kommer flere monster og sådan noget der, så kan vi komme op her bagefter. Og vi har fået 25 points, så kan vi unlock, så vi kan komme op der. Oh my god. Så kan vi lave sådan hver episode, der tager vi 2-3. Hver episode, der tager vi sådan 2-3 levels og sådan noget. Hvad er den stadig i gang, eller hvad? Eller kommer det? Ja! Ja! Ja, det er sindssygt! Den fik jeg. Den kom sgu op derfra. Det sagde hun også i går. Nej! Hvad nu? Mit snart er død. Det er godt, du har en kæmpe bone, du bare kan smække den. Ja, det er din bone, ha? Loot. Ej, du kan godt lige må give mig noget tøj eller et eller andet. Jeg er helt nøgen, altså. Jeg er en grøn nøgen. Okay, skal vi tage et level til, og så... Og så det er den episode. Der er faktisk godt så 4 eller sådan noget. Jeg kan sgu ikke finde ud af det. Hvad er det, du lige knækkede? Knækkede. Hvad er det, de lige knækkede der? Er der ikke mere kister, eller hvad? Hey, det ved jeg ikke. Nej. Det er jo bare nede om det her. Jeg skal have et svær i hvert fald. Hvad? Jeg skal have et svær i hvert fald. Jeg synes sgu da meget fedt. Totalt hardcore level. Fuck, det kan være, der kommer noget mere hardcore shit. Men der står så noget med zombier kommer. Wow! Tak fordi du sagde, du gik i gang. Nå ja, forresten, jeg er gået i gang. Jo tak, jeg vinder. Fuck yeah, I'm gonna fuck you, I'm gonna fuck you. Tager du bare lige min? Ja. Because fuck you, that's why. Hvad er douche, hva? Wow. Jeg har lært den bedste, jo. Største douche, jeg melder. Smæk den in the face. Smæk den i numsen, det kan lide det. Vi kan også prøve at se, om vi kan få en til at få rigtig mange point. Sådan, så vi kommer ovenpå. Nå, ja. Altså, nå, der er ja. 25 der, så er der en, der skal have 16 for at komme. Altså, jeg er flest lige nu, ikke? Ja, lige nu. Stadig. Hold da kæft, du er en kæmpe.
Nej! Du er bare en kæmpe idiot, hvad? Yes. En kæmpe tosk af kamin! Let me get it. Oh. Jeg fik sgu lige en trøje på der. Hvad fanden kan I bruge levels til? Der er ikke engang en charme til mig. Hva? Tag den ikke. Nej, I tog det. Nej, vi gjorde en. Og I skal tage en til? En til. Ja. Jeg fik en melon. Åh. Oh. Nej, det er sgu da en, det er sådan en der glistermune eller et eller andet. Sådan man bruger til at lave potions med. Hvor starter det? Jeg skal lige have et nyt svær. Kan vi svære? Jamen, too late. Vi går i gang nu. Ah. Jeg venter. Wave 4 er begyndt. Ej, der kommer en kære! Der kommer sgu da mere. Der kommer 3-4 der, altså. Mere end en, ikke? Mere end en. Få noget væk, altså. Det er ikke mange. Ej, jeg fik et point. Ja. Det var mig, der nakker med alle sammen. Jeg nakker bare alle pointene. Og jeg har 8. Jeg har 17. Det er mere end en. Fuck, der kommer mange der nu. Ja, det er mine. Ja. En og alle sammen. Åh nej, mit smag. Mit smag. Altså, jeg mangler kun 5 endnu. Jeg mangler 5 endnu. Så kan jeg, hvad hedder det... Hallo, der er masser af venner. Ja, men jeg har ikke noget svær. Det er heller ikke. Flæskesvær. Tag kampen op. Har du flæskesvær? Har du en helt række flæskesvær på maven? fuck, jeg dør, mand. Flæskesvær på maven, ikke? Har du? Og dig, eller? Ja. Og dig. Bildæk, ikke? Er det... What? Hvad? 100 bildæk. Pis gerne, se hvad der op der. Pis gerne. Så smæk den lige. Buff. Ej, jeg skal mangle et endnu. Let me have it. Så tryk på den der knap. Press the button. Jeg skal lige nakke ham der først, altså. Tak ham da. Hop med mig. Ja. Hallo, der er masser af venner herovre. Jamen så jeg bliver nødt til at få et svær først. Nu går op i vandet, eller hvad for? Som har man bare ingen sult, eller hvad? Jeg tror sgu ikke, man andre spiller, kommer en bækker der. Jeg kan lide det. Jeg ved, at jeg bliver taget over bag mig. Sådan en kæmpe stor grøn ting. Hey, du har 25 nu? Jeg har 27 nu. Press the button. Det er mere end en. Press. Skal vi gøre det? Skal vi gøre det næste episode? Ja. Okay, dø. Jeg troede fandme lige, det var dig, der... Jeg skulle ikke slå dig, mand. Jeg tror det lige. Men det er way back slut nu, jo. Nej. Go. Ej, du skal bare gå væk, men der skal du. Hvor fanden er svært, du har lige tog? Kun at tage, jeg køber det. Tage. Ej, 20 point bagud. Ja, jeg har... Hjælp. Så gå hen og køb et svær. Jam. Janow! Jan. Sønsøn. Kill it. I did it with fire. Sådan der. Jeg er Benny One, sammen med Jansen, og vi ses meget snart. Nu dør du. Hej. Skal du hej, altså? Du siger ikke noget. Ej, der kommer stadig flere, mand. Hvad sker der? Ja, jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke. I don't know. Og sådan er det. Jeg skulle have lootet. Ej, jeg tog lootet, mand. Ja. Stop den.